Mit navn er Mohamed Fahour, og jeg er instruktør på DGI's fodboldskoler. I dag vil jeg vise jer et udklip af vores øvelser, som er kategoriseret under Fast Skills Hurtigt Fødder. Så velkommen til. Vi arbejder med det er noget boldkontrol, noget rytme med bolden, i forhold til finter. Vi prøver at skabe en forstadie øvelse til finterne. Når du kører på bolden, så er det løbeskoling. Når du kører her, så er det bare balancen. Er I med på den? Hvad skulle vi køre? 4 stykker, dem der, 4 stykker der andre. I husmandsfinden, så skal vi sørge for at køre rundt om bolden med ydersiden af foden, skubbe den til modsatte fod, som svarer imod. Og her er der ikke noget mellemstep, man skubber bare bolden over. Der er det vigtigt, at vi fokuserer på, at børnene er nede i knæene og på tæerne, så deres tyngdepunkt er så lavt som muligt, og det gør, at deres vægtforflytning bliver meget nemmere. Vi arbejder også med coachafinden. Som vi kan se, så er det ikke selve hele finden, vi arbejder med, men det er særligt med at få bolden ført frem lidt til siden, og så tager det, jeg kalder for det tomme skridt, det vil sige, at man lige lader bolden komme bag om en skridt. Så arbejder vi også med lavbrugfinden. Der er det vigtigt igen, at man kommer godt til siden, fordi man skal helst forbi modstanderen, som højst sandsynligt flytter sig et sted mellem 10 og 50-70 cm. Så vi må komme godt til siden for at sætte ham af. Vi arbejder ikke med fremdriften i finden, men selve i hyppigheden for at opnå en hurtigere signal med gennem kroppen. Og det kan vi kun gøre, tror jeg, på ved at lave gastrik indtagelser, så man ikke skal tænke over det.